For Usle Mammon er bind 2 i serien om Henrik Bertelsen. I bind 1, Tumult i Mekka, der foregik i 1979, var Henrik, mens han fortsat var ansat som fuldmægtig i Arbejdsministeriet og underviste på Københavns Universitet, på forretningseventyr i Saudi-Arabien med sin storebror. I bogen For Usle Mammon er han i mellemtiden blevet global supersælger i det store amerikanske computerfirma Control Data. Da Mikhail Gorbatjov i foråret 1985 bliver ministerpræsident i Sovjetunionen og annoncerer glasnost, ja, så tegner der sig til at blive en opblødning i den kolde krig. Gorbatjov inviterer til nedrustning og afspænding, og USA's daværende præsident Ronald Reagan overvejer derfor at lempe på de meget skrappe eksportrestriktioner for at hjælpe russerne på vej med omstillingen. Ja, og måske også for at skaffe den amerikanske computerindustri en fordel, hvis det skulle vise sig, at der bliver åbnet op for relationerne. Behovet for computer i Sovjetunionen viser sig at være astronomisk, og Henrik bliver nu sendt til Moskva for at sikre, at Control Data får en pæn luns af de ordrer, der måtte følge i optøningens kølvand. Control Data er imidlertid blevet ramt af store økonomiske selvskabte problemer, så fanget mellem to kulturer skal han forsøge at navigere, så firmaets interesser bedst muligt varetages, uden at hans etiske kompas går helt i stykker. Er du til spænding pakket ind i et humoristisk krønikformat, så er For Usle Mammon lige bogen for dig.